I har aldrig nogensinde før hørt om Patinjes. Jeg lover jer for, at jeg underviser mig i engelsk og alt muligt dansk og ting, så jeg tænker, at jeg gik på hende som skole og råd og det var pis. Men jeg lover jer for, de er klar. Skal vi sige velkommen til dem? Tusind tak for det. Jeg vil godt huske det der med de der elever, som ikke rigtig gjorde, hvad man sagde og så videre. Vi havde vores måde at straffe den slags ting på. Det var nemlig med pisk og det hele, og så på et tidspunkt, så var det helt nyt at bruge pisk. Så blev vi nødt til bare at spille musik i stedet for, så det gør vi her i Bad Teachers. Og mine damer og herrer, jeg tror, vi kan starte, så lægger an til det første nummer. Vi skal ud på Route 66. Spille for jer. Vi har glædet os, og vi håber også, at I har glædet jer. Det lyder godt. I har altså allerede haft cirka 2 timers musik, så kan I klare et par timer mere? Alright! I er friske. Det lyder dejligt. Nu skal vi have et Elvis-nummer, tror jeg. The other next morning,
Thank you.
tak, tak. Face of dream of me. Don't you go and say goodbye. You can lay your worries down and stay with me. But don't you ever leave. Lay down, child. Rest you in my arms. Don't you think you want someone to talk to? Det var lidt Beatles, det var lidt Stones, så mangler vi faktisk et band. Hvem er det, vi mangler? Chuck Berry. Ja, tak. Ja, det er fordi, jeg spiller rockmusik lidt for mange år, så jeg er svært med at høre jer, så sig det højt, hvem er det, vi mangler? Hvad? The Beatles, er der en, der siger? The Beatles? Jeg tror, det er rigtigt. Det er det, vi mangler. Vi havde Stones, og vi havde Elvis, og vi havde Clapton. Og så vi havde noget Beatles. Og allerede til det her nummer, vil vi gerne have jer bede om alt om jeres hjælp, kære Rødovre Startklub. Vi skal alle sammen have armene op, sådan her. Ja, og så skal vi ryste vores hænder. Vi nu skal vi hidkalde al den gode energi fra hele universet. Og den får vi ned, og så bliver den samlet i vores kære trommeslager, Mr. Ricky Stardust. Han vil nu tælle for til det næste nummer. Men vi skal lige fremsige det her mantra. Thank you.
damer og herrer, det var jo nærmest verdens bedste sang. Får vi vide, er det for højt? Hvor mange synes, det er højt? Nu er vi ellers aldrig spille så lavt, vi gør her. Så det er lidt af en udfordring, det må vi prøve at gøre noget ved. Og nu har vi haft lidt Beatles her. Måske skal vi lige have noget trucks. Jeg vil faktisk også gerne. Vil du gerne have, hvis I vil syge med til det næste ord? Det er noget med bar. Bar, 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 bar. Og det er ikke bar, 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 ram. Det er en anden bar, bar, bar. Jeg siger sådan her. Bar, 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 bar. You.